og velkommen til den her video. En video, som er lidt anderledes for egentlig er jeg færdig med at fiske. Men alligevel så er der sket nogle skøre ting herovre i Jylland, som gør, at det vil jeg egentlig gerne lige dele med jer. Jeg har været til premiere herovre i Skjernå, og jeg har fisket Skjernå og Storåen. Og det har egentlig været super svært. Der har været høj vandstand i åen, hvilket har gjort fiskeriet ret svært, især i Skjernå. Der har også været fanget få fisk i Skjern, end hvad der plejer. Hvorimod at Storåen har fisket rigtig fint. Første dag hernede ved Skjern, der mærkede eller så vi ikke rigtig det helt store. Jo, vi så en fluefisk og fik en rigtig fin laks på omkring de 10 kilo. Så det var bare en mega flot fisk. Jeg valgte der så at køre til Storåen dagen efter, for at give det et skud. Og her der oplevede jeg egentlig lidt af det samme. Der skete ikke det helt vilde. Men pludselig så mødte jeg en fluefisker, som havde held med at fange en super flot laks på 82 cm. Spejlblank og det hele. Sådan en man tænkte, wow, den ville man gerne prøve at fighte. Så det ens optimisme på, at vi nok skulle finde lidt fisk, den steg gradsomt. Gradvist i hvert fald. Så jeg fiskede videre, fik lidt mad, og ja, så kan jeg næsten selv se, hvad der skete. Den er stor. Ja. Nej. Ja. Hold kæft. Det er på sprutten, Hans. Stefan! Stefan! Så stor er den heller ikke, men det er fisk, Hans. Den kommer nu, Hans. Den er klar. Nej. Den nettet ligger der. Den er... Ja. Så, Hans. Ja, vi skal vi skal være helt sikre. Du må ikke tage linen. Hans, tag den. Ja da! Yep! Det var ikke helt sådan en. Det var på sprutten, så er det.
det var altså bare et stykke blank fisk til mig. Det er første gang, jeg har fanget en laks herovre ved, altså i nogen som helst dansk å. Jeg har fanget laks i Sverige og på Bornholm og så videre, men jeg har aldrig fanget i Danmark før, så det var altså fantastisk at få tjekket den af. Ikke mindst så havde jeg lidt problemer med at fiske dybt nok, så jeg gik i tænkeboks. Og ikke nok med det, så går man jo og eksperimenterer lidt hernede ved åen. Og så fandt jeg på det, at for at komme ned, jamen så har Abu Garcia i sin tid fremstillet en spinner, der hedder Droppen. Det er dog ikke Abu Garcia, der har fremstillet den her. Det var en, jeg fandt i Harald Nyborg på tilbud. Så tænkte jeg, den skal jeg da have. Og så i stedet for at fiske den bare helt neutralt som en spinner, jamen så havde jeg en blæksprutte for et rig, jeg havde lavet tidligere til noget makrelfiskeri. Så den pillede jeg af. Og så satte jeg dem på en lille enkeltkrog. Og så kan I egentlig selv se her, hvordan der ledes, at det fungerer. Og det var altså det, der skulle til for at fange en laks på 7 kilo. 6,96. Og så var den 88 cm. Så det var helt fantastisk at opleve det her fiskeri i det jyske. Men det var fedt, at jeg kunne dele det sammen med jer. Tak fordi I kigger med. Og ja, så ses vi jo bare en anden gang. Det bliver nok ved kysten i stedet for. Men hej så længe.